hedder Jens Lauritsen, og jeg er med i kunstforeningen Det Nye Kastets bestyrelse. Og vi arrangerer 6-8 udstillinger hvert år her i Thisted på det gamle rådhus. Udstillingen, vi står midt i nu, hedder Corner og Rylen. Og det lyder måske sådan som lidt mærkelige ord, men jeg skal prøve at forklare, hvad det er. Corner er en kunstnersammenslutning af cirka 40 kunstnere, som udstiller en gang om året. En sådan samlet udstilling, og det her det er så en af deres udstillinger, som har ligesom et specielt fokus, som jeg vil vende tilbage til om lidt. Rylen er et museumsskib, som de har brugt, de her forskellige kunstnere, da de lavede billederne til den her udstilling, for det var nemlig meningen, at de skulle beskrive de danske kyster og kystlandskab set fra vandsiden. Og normalt så kigger man jo langs kysten, eller kigger ud over vandet og sådan noget, men den her gang var blikket den anden vej. Og baggrunden for, at de sejlede rundt i det her museumsskib Rylen, som er nede fra Kerteminde, fra Jens Larsen Museet, eller Østfynske Museer hedder det, hvis nok mere rigtigt. Rylen var et gammelt museumsskib, blev det brugt af grønlandsfaren Achton Friis, sammen med kunstneren Johannes Larsen, hvor de havde en ekspedition. Grønland, det var så ikke på Grønland den her gang, det var rundt i de danske farvande, hvor de også skulle beskrive de danske øer. Og det er det der store værk, som mange lidt oppe i årene kender, De danske øer af Achton Friis. Jamen, det første billede, jeg vil fremhæve, er det øverste her, er netop Jens Bohr, som arbejder med den traditionelle grafik, kan man sige. Her er det træsnit, men han laver også litografier. Men et træsnit er jo et billede, som starter med, at man har en træplade og nogle skæreknive, og så selvfølgelig et motiv. Og så, når man så arbejder med det, så skærer han det hvide væk. Altså normalt, når man tegner eller maler, så maler man jo eller tegner det sorte. Men her kan man sige, at han med kniven tegner det hvide. Og så ruller man tryksværtet ud over det, der er tilbage, og så laver et aftryk, og så får man altså et motiv ud af det på den måde. Og det kan være svært at se, altså når man sidder og skærer på sådan en plade, altså hvordan og hvorledes, om motivet er i orden, så man bliver nok nødt til at lave nogle prøvetryk undervejs. Men her er det i hvert fald et motiv altså fra Feggesund. Det kan godt ske, det er Feggesund, han har tænkt på, men det kan også godt ske, at der er detaljer i det, som måske ikke er fra Feggesund. Men det er jo hans kunstneriske frihed. Men det specielle ved sådan en slags grafik, det er grovheden. Der er ikke plads til ret mange små, fine detaljer. Slet ikke, hvis man arbejder på som Jens Bohr. Fordi det vigtigste, det er så også den der balance mellem det sorte og det hvide, som sørger for, at billedet er i orden. Ja, men det er altså sådan en ældgammel tradition at skære i træ, og senere har man også arbejdet med på samme måde i linoleum, og nogen har også lavet kartoffeltryk. Altså man lader noget stå tilbage, noget der er højere op end andet, og så kommer man sværtet på det, og så laver man et aftryk. Det hedder derfor højtryk. Ja, lige nedenunder hænger der også et billede, men det er selvfølgelig en helt anden karakter. Fordi her har vi, der hænger flere af den type billeder rundt på udstillingen med forskellige farver, og det er altså farver registreret, og hvad skal man sige, komprimeret eller isoleret, og så bare bredt ud over sådan en flade her. Den er altså en lille smule lysere herop og lidt mørkere herned imod, men det er den blå farve, som man får som et påtrængende farveindtryk, når man er afsted, og man, hvad skal man også sige, har fokus på den slags. Men det er et printsansler, så det er jo, der er jo ikke så meget håndværk, det er mere elektronik i den måde at lave billeder på. Men vi kan godt vende tilbage senere hen til nogle af de der forskelle, de to traditioner.
Hans Larsen var med og tegnede alle de indtryk, som de fik, så man kunne beskrive på den måde, hvad det var, Achton Friis beskrev med ord. Så det var et stort centralt værk i beskrivelsen af det danskes land, kan man sige. Opfordringen hertil kom det faktisk fra Jeppe Aakjær i Salling, men det er så en anden historie. Så den intention, at hvor man skulle få et godt indtryk af, hvad det var for et land, vi boede i, den tog Jens Bohr, som er kunstner, op. Han har også han fik så kendskab til det her skib og bor i nærheden af Kerteminde. Og tænkte, at vi må kunne lave noget bare på en anden måde, men altså hvor vi sejler rundt i det her gamle skib, som nu selvfølgelig er blevet restaureret. Og så prøve med et kunstnerisk blik at se på de ting, der sker, og ikke bare sådan, hvad skal man sige, et så naturalistisk som muligt, som Achton Friis gjorde, men sådan mere frit og mere tolkende. Og så har han på skift haft forskellige kunstnere med fra Corner-gruppen, og de har så skulle lave billeder, og det skulle alt sammen være grafik. Det var så et benspænd, han sagde. Og så på den måde, så fik man altså forskellige indtryk af de danske søer på en helt anden måde end fra 1921 med Achton Friis og Johannes Larsen. Så derfor kan man sige, at de billeder, vi ser nu, er ikke nogle objektive indtryk af, hvad skal man sige, kystlandskabet og havnemiljøerne, men mere sådan en subjektiv fortolkning af det, man ser, og derfor er de også meget forskellige. Så det er, hvad skal man sige, baggrunden for udstillingen. De har sejlet i to somre, hvor den første sommer var meget regnfuld og blæsende, og den anden sommer var meget, varm og solrig. Så jeg synes nu, at vi skal prøve at kigge på nogle af billederne her, og så kan jeg prøve at fortælle en lille smule om nogle af dem, uden at jeg vil gå ind i en dybere fortolkning, men jeg kan fortælle en lille smule om noget af dem, så man får et indtryk af udstillingen, også hvis man skulle få lyst til at komme og se det. Hvis vi prøver at gå videre, hvor vi så også kigger på nogle af de mere gamle traditioner, så har vi også her af Peter Baagø nogle ret grove skitserede motiver ridset ned i en zinkplade med en hård radernål. Og så krasser man zinkpladen op, og de ridser, man laver, der kan man så lægge sværte ned i, og så tørre overskydende væk, og så kan man lave et aftryk. Der har vi så sværten ned i hullerne af pladen, modsat Jens Bohrs, hvor vi havde det oppe på toppen af pladen. Og derfor hedder det dybtryk, hvor Jens Bohrs hedder højtryk. Ja, men der får man også den her grovhed og friskhed og umiddelbarhed, næsten skitseagtigt ud af det. Det er også Jens Bohrs, der har lavet de to billeder ud over vandet her med sejlskibet. Det ene billede her, det er af Rylen, og det er så lavet på en tredje måde. Det er så lavet som det, man kalder litografi, og det er jo stentryk. Og der arbejder man med at påføre kridt, for eksempel. Man tegner på en flad sten, og så olieholdet kridt, og så gør man stenen våd, og så er det olieholdet farve. Det tager kun imod, hvor der er olieholdet kridt, og så resten forbliver hvidt. Det er en mere kompliceret proces, og det er ikke særlig nemt at forklare, men det er også en meget gammel trykteknik, litografi. Men også man kan se, at han arbejder meget hurtigt og ekspressivt i sit udtryk, og på den måde får han jo også noget af er værligt med, altså man fornemmer blæsten og skyerne og uværet. Så det er sandsynligvis, jeg ved ikke om det er på den første eller den anden tur, men på den tur, hvor det var regnvejr, eller den tur, det var solskin. Men uanset hvad, så har vejret jo altid noget at sige på det indtryk, man får. Altså sådan en litografisk sten kan jo bruges mange gange, men den bliver altså jeg bliver slidt op på en eller anden måde, fordi der er jo en vis slitage.
sådan et træsnit, det kan, har også en vis mængde. Når vi kommer til de her, eller taler om de her zinkplader, så har de den der karakter af, at de er, at der hvor man har ridset, der skraber man jo noget op, som ligger som sådan en lille grat. Og den grat samler også lidt tryksværte, når man laver sit tryk. Men når man skal gnide det overskydende sværte af, så gnider man efterhånden også de der grater væk. Og det vil sige, så bliver der ikke plads til, at der kan lægge sværte der, eller lægge sværte der bag graten. Og det vil sige, så bliver trykket mindre, det bliver renere, det bliver knap så ulden i stregen, det mister noget karakter. Så når den der grat ligesom er slidt væk, så siger man, så er det ikke særlig godt at lave tryk mere af det, fordi så har man mistet essensen af teknikken. Fordi så kunne man lige så godt lave det på en anden måde. Flere andre steder, Kerteminde blandt andet, Jens Larsen Museet, og han havde været heroppe i anden sammenhæng og udstille, og han syntes, det var et godt sted til den her udstilling, så henvendte han sig, og så fandt vi ud af et tidspunkt, hvor der var plads i kalenderen. Men der er jo som regel et års tids venten på sådan noget, fordi der er mange udstillinger, der ligger klar til at blive arrangeret. Altså, han er meget... Han er meget sådan optaget af landskabet, han er meget optaget af vejret, og han er meget optaget sådan af det poetiske, kan man sige. Og han skriver også mange ting, og har også lavet en lille bog til udstillingen, hvor han forholder sig både poetisk beskrivende, men også kritisk i forhold til, hvad er det, vi gør ved vores kyster, og hvad vi måske kommer til at gøre ved vores kyster i nærmeste fremtid. Og der har han selvfølgelig bekymret, fordi han ser jo gerne, at kysterne bliver ved med at være vores alles kyster, og det ikke bliver ved med at være noget, altså, og det bliver ved med at være noget, som er tiltrækkende og for os for turister, men som også gør landet til noget særligt. Så han er både poetisk, men også politisk. Her er tre billeder af kunstneren Lars Ravn, som jo blev udsat for det, at han skulle lave grafik til udstillingen. Han sagde selvfølgelig ja, altså han kendte jo godt betingelserne, men han var ikke vant til at lave grafik. Og så for ham var det en kæmpe udfordring, og jeg tror også, han havde et par ting, han blev nødt til at kassere undervejs, fordi at det her var pludselig en helt anden måde at arbejde på. Han er normalt maler, og... Men altså, han fik lavet både farvegrafik og så de her to sort-hvide ætsninger, som ligger hernede. Og det specielle ved farvegrafik, det er jo, at hver farve skal jo have sin trykplade. Så man trykker det jo ikke af én gang, man trykker det jo af 3-4 gange, sådan et motiv der, inden det er færdigt. Og det kræver en vis koordination, og det kræver også noget, at man kan gennemskue, hvad for nogle farver der bliver, når man trykker oven på hinanden og den slags. Men jeg synes godt om det billede der. Jeg kan også godt lide de andre. Han har ikke nogen grund til at skamme sig over det, han kommer med her i hvert fald, synes jeg ikke. Her har vi igen sådan der, kontrasten mellem det sort-hvide, og her er det sådan meget dramatisk ved Himmelbjerget her, ikke? Men altså også nede ved Rylen, hvor det sådan er mere, hvad skal man sige, der er flere detaljer i bølgerne og så videre. Men her har vi blandt andet sådan altså nogle streger, som står sådan rigtig rigtig uldne og ret mange, hvad skal vi sige, aftørringer af tryk. Det betyder, at den der uldne streg forsvinder, og så bliver det sådan lidt mere en kedelig streg, og så kan man sige, så dur pladen ikke mere. Jens Bohr er jo selv primært grafiker.
Og han synes måske også, at grafikken fortjener at komme lidt frem i lyset, og det her var måske en anledning til at gøre det. Men jeg gætter. Altså, det kunne godt være, at jeg har ikke hørt, at der sådan skulle, at der er nogle dybere forklaringer. Altså, tit så finder man jo på et eller andet, som, hvor man sætter nogle regler for noget, man laver sammen. Det er altså dogmer, ikke? Altså, nogle gange må det ikke fylde mere end sådan og sådan, og nogle gange så gør man sådan, andre gange gør man sådan. Og så udfordrer man sig inden for de begrænsninger, man har sat for sig selv. Og det giver samtidig noget ekstra, som man ikke havde regnet med. Når man laver de her tryk, så påfører man jo sværten med hånden, og det kan ikke være ens fra gang til gang. Det bliver altid forskelligt. Så de er ikke totalt ens. Når vi begynder at trykke mere industrielt, så bliver de ikke til at se forskel på. Så gør man jo så også det, at man nummererer grafik. Man siger, det er for eksempel tryk nummer 5 ud af 15. Så ved man, så bliver der kun lavet 15 af det tryk. Altså, og det gør man jo også for at holde prisen op, ikke? Så man ikke bare lige laver 500, altså, men der er kun 15 af det her værk. Og så har man faktisk forpligtet sig på at destruere de plader bagefter. Eller også lave dem totalt om, altså, så man ikke kan gentage det. Her har vi igen et par tryk, også af... på den måde, at hvor der ligesom er ridset direkte ned og med nålen, og man har de her uldne streger og sådan, og man kan se, at pladen er sådan lidt grålig, eller baggrunden er grålig. Det er fordi at pladen, nu ved jeg ikke præcis med de her billeder, om det egentlig er noget, man har forsøgt at lave i pap og ridse i en papplade. Fordi så er der en forklaring på, at det bliver så gråt i baggrunden. Hvis man bruger zinkplader, så polerer man dem meget tit, inden man begynder at ridse i dem. Fordi så kan man, når man så tørrer sværten af, så kan man tørre dem helt rene, der hvor de er helt glatte. Og så kan man få helt hvide partier. Det kan man nok ikke, når det er en papplade, man bruger. Men det giver jo også et andet udtryk. Spændende. Som man kan se, så er der jo forskellige grader af naturalisme i det, vi viser. Og det er jo også noget helt andet end det, som Johannes Larsen i sin tid lavede, da han lavede sine meget detaljerede tegninger af fugle og kystlandskaber osv. Så her bliver det mere et personligt udtryk. Ja, jeg tror, vi skal prøve at springe hen til noget med noget lidt nyere teknik. Ligesom de her tryk her, Lars Heiberg, som er fotografier, som er manipuleret med computer og så videre. Og hvor meget og hvordan og hvorledes, det ved jeg ikke. Men
udgangspunkt er et fotografisk, hvad skal man sige, et slags foto i en eller anden format, og som han så arbejder videre med og tilfører den sit personlige udtryk. Og det er så, man kan sige, det er jo elektronisk, hvad skal man sige, teknik, hvor det andet, det var sådan mere håndarbejde. Så det her, det er så noget nyere, og man kan også se, det har også en anden karakter. Det virker sådan, det har en anden karakter. Man kan godt se, at det er teknisk. Også ligesom det blå billede, som jeg viste i starten, under Jens Bohrs billede fra Fikkesund, hvor det var en ren blå flade. Så det er jo ikke noget, man sådan laver i hånden, og der er jo ikke så meget udtryk for personlighed på den måde. Men det er der selvfølgelig masser af her, fordi han har bearbejdet det, og han har valgt motiverne, og de er jo stemningsbærende i sig selv. Så, men udtrykket er helt anderledes, end når man tegner motivet op fra start af. Hvis vi går hen i hjørnet her, der har vi nogle høje formater. Og udgangspunktet i de billeder, det er, at man vil godt have styr på tingene. Man vil gerne have ting sat ind i reoler, have ting på plads, og så har man overblik over det. Og så laver han billederne sådan ligesom reoler. Og i den her kunstneriske proces, hvor han sådan skulle have styr på alle de her forskellige indtryk, der viser han så alligevel med de her reoler, at det kan alligevel ikke rigtig være i de der kasser. Så det bliver sådan, det falder lidt udenfor, og det passer ikke rigtig med rammerne og sådan noget. Så det er også en måde at vise på, at man gerne vil have styr på det, men måske virkeligheden og naturen er måske ikke så nemt lige at sætte i kasser. Men det er jo også moderne trykteknik med computer og langt hen ad vejen. Vi er kommet til en lille afdeling af malerier af Finn Heiberg, og nu var udstillingens fokus jo grafik, men fordi at vi her i huset har så meget plads, så sagde Jens Bohr, at okay, så tag nogle af de malerier med, som vi lavede på turen også, og det har Heiberg jo så gjort her. Og det man kan se ved alle de ting, som de laver, det er jo deres indtryk af de steder, hvor skibet anløber, og nogle steder er det jo industrihavn, nogle steder er det næsten naturhavn med meget lidt industri, nogle steder er det en fin marine, andre steder er det en fiskerihavn. Men her kan vi sige, her har vi sådan flere billeder, hvor vi har karakter af en lidt større bys havn med fragtskibe og store moler og kajer og så videre, og det kommer så under behandling på hans sin lidt umiddelbare facon, hvor
hvor bærer præg af sådan en smule naivisme, lidt kluntethed, sådan lidt grovhed, som man måske nok kunne forveksle med, at han nok ikke kan finde ud af at male pænt. Men det er ikke det, der er tilfældet, fordi det, så, hvis man skulle male... Han ville sikkert tænke, hvis man skulle male rigtig pænt og nydeligt, så kunne man lige så godt fotografere det. Men ved hjælp af, at man laver det der grovhed og lidt kantethed, og det, der ligesom sker lidt i øjnene, så får han også fat i hele det der modsætningsfyldte, som er i sådan et havnemiljø med noget industri og noget... og nogle driftige ting, også nogle små både, der ligger ind imellem. Så det er sådan en broget oplevelse at komme på de der, i de der havnemiljøer. Og han får også fat i, på den måde får han også fat i værelivet, og at det er sådan lidt omskifteligt. Og nogle gange så, ja, altså han sørger ligesom bevidst for, ikke at idealisere tingene, men prøve at se tingene i deres modsætningsfyldthed. Og det kan man jo vise på den måde blandt andet. Og så synes jeg jo, altså man kan jo altid synes, hvad man vil om tingene, men det har en egen charme, det her i hvert fald.